hjemmebane. Lyngby stillede med en ny trænerduo to gange Michael Berggren og Schäfer. Og selvom alt spiller chancer lås FC København de første minutter, så sker der det her efter 20 minutters spil. 1-0 til Lyngby ved Lars Hammer. Mens Martin Johansen spillede med autoritet i front, så var der rod og kaos i FC's bagerste tropper. God pasning af Larsen, og pludselig er Lyngby på 2-0 ved Henrik Jørgensen. Det var slutresultatet ved halvlejen. FC København kom med lyn og torden i anden halvleg. Brian Kaus kom ind i stedet for Brian Rasmussen, og Torben Piknik blev sat op foran. Og på det her Brian Kaus indlæg, der bliver der Lyngbys selvmål 1-2 til FC København. Gik det godt for Martin Johansen, så blev brormand Michael skiftet ud midtvejs i anden halvleg. Ind kom debutanten Morten Petersen. Og det var en klog beslutning. Her udligner han til 2-2 kampens slutresultat. 11.152 tilskuere fik en herlig fodbolddag i parken.